Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så spiller vi igen YouTuber Tycoon, tror jeg det hedder. Jeg kan ikke huske det. Det er dumt at sige, jeg kan ikke huske det, fordi jeg kiggede så på, hvad det hed, da jeg ville indspille, men ja, så er det dumt. Okay, det er bare mig, der føler, at det overdøver mig lidt. Okay, hvis jeg så er den her... Ja, okay, det... Spillet derovre, det var mig. Så skal jeg lige sætte ned. Og jeg er så på minus 32 decibel. Lige nøjagtigt. Ikke engang noget komma. Bare lige nøjagtigt. Og også en af de større grunde til, at jeg faktisk gerne til at gøre op til det er fordi, at... Eller en grund... Jeg vil gerne sige grund, men de grunde til at gøre op til det var fordi, at for det første, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle op til. Og for det andet, jeg skal uploade den her video i morgen, så jeg ikke så meget tid. Og for det tredje, jeg har ikke uploadet det her så lang tid. Og for det fjerde, den serie her, den klarede sig ret godt. Udover lige det sidste afsnit, men den var også næsten en halv time, så det er fint nok. Nej, fint nok, det ikke. Wow, så er det godt lige mod det ind. Der mangler lige så spørgsmålstegn. Men jeg synes i hvert fald, den her serie, den er ret sjov at lave. Fordi altså, primært så står jeg bare AFK på min hallo. Hvem lille computer er. Altså ikke i virkeligheden, selvom den også er lidt lille. Jeg ved ikke ligefrem, hvad den mest også med computer, men ja. Den her computer er. Okay, hvad sker der til, når man trykker på den her? Udover, eller hvad den gør? Hvad er det, den gør? Det ved jeg ikke, det forstår jeg ikke. Nå, men okay. Men jeg tænker bare, at vi starter ud med en lille timelapse. Og timelapsen, den starter... Ved du hvad, nej, vi skal lige sætte et mål først, fordi det er også det, jeg har gjort i The Underground. Ved du hvad, vi skal den her op til at sige 1000 subs i sekundet. Det kommer til at være meget. Men ja, det er det vi skal op på. Jeg skal jo huske at aktivere en aftale, ellers så bliver nok disconnect der på gangen. Men ja, nu skal jeg også lige huske, eller lige sørge for, at det kan komme nogen ind. Nå, men ja, timelapsen, den starter bare nu.
kun jo lidt over 1000. Okay, den der musik, den er over sådan noget. I kan ikke engang høre det musik, det er så lyt til det nu. Hvordan kan det være? Nå. Altså for mig så er musikken rimelig høj. Vent lige. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er musik på mig og alt for jer. Nå. Men vi skal lige have købt lidt ting først. Dun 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 dun. Kan til at opgradere mit gamer-television. Vi har 4 millioner. 100.000 ja tak. By dropper. Okay, jo. 6.000. 14.000. 20.000. Vi har 2 upgraders. Så nej, vi har 3 upgrades og 4 dropper. 3 upgrades og 4 dropper. Ja. Det er ikke. Hvorfor glemmer jeg sådan, at jeg ikke opgraderer den der? Hallo. Den kan jeg ikke opgradere. Jamen altså. Nå, men vi kan lige så købe den her. Så har jeg min så holder jeg min afsøg igen. Vi skal have laserdør. Planter. Vægge. Bum. Nå. Jo. Second floor. Mange steder købt ting er for, at vi allerede har købt second floor. 750.000. Hold da op. 12.000. Planter. Hold da op. Dun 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 dun. Opgrader. Bare wood. Nå, men nu er vi også. Okay, vi får allerede fået rimelig hurtigt penge igen. Ved du hvad? Vi tager lige næste runde. Hvor vi lige har 46.000. Hvem er det, sådan løber rundt derude? Nå, det ved jeg ikke. Dong, dong. Så kommer bare sådan noget ordentlig musik. Okay, 15.000 for en conveyor. Og det er det eneste, vi kan købe. Eller det var det eneste, vi kunne købe. Hallo. Jeg tænker, vi laver 3 timelapse i den her video. Det var den første. Og nu kommer den anden. Det er faktisk en ret fed mus, det der. Det minder mig om egentlig før har. Det er da ikke en sådan, at de der knapper, de minder mig om en bestemt mus, jeg ikke helt huske, hvad den hedder. Ja. Vent lige. Jeg synes, det er sådan en mikrofon, den har næsten, men det er det ikke helt. Men næsten. Ja, men timelapsen, den skal vi ikke? Jeg vil gøre sådan her. Timelapsen, den starter. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we're gonna let it rain. Tonight, we're gonna let it rain. Tonight, we're gonna let it rain. Just like the sunrise, we're gonna let it rain.
just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up, babe. Tonight we gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Okay, nu er det gået mega lang tid. Og min plan var for at spare, at vi skulle gøre 53.000 subs i sekundet. Men nu har... Nej, bare 50.000. Men nu har vi 53.000 subs i sekundet. Så nu så for at spare, at vi kan købe alting, hvad vi bruger for subs til. Mini-bridge. Sådan her var så også bare i cola-version. Drawers. Bed TV. Altså mere at købe for det? Det tror jeg ikke, nej. 6,46 millioner. Okay, det er ret meget, men jeg tror så ikke, det er nok. Bye. Walls. Windows. Vi skal lige købe den her pass der. Hvis jeg snakker om noget først, så ved jeg ikke. Det er vel bare, hvis jeg sidder i gang med en sætning. Fordi det... Jeg bliver nødt til at vente lidt. Ikke så meget om hvorfor. Drawer. 30.000, ja så. Bum. En million from gold toilet. Det er ikke engang hver 1 million, men vi skal stadigvæk fuldføre det så hårdt som muligt. Og den der timelapse der, eller vores begge timelapse, har gjort, at jeg har optaget jordrøgne i 6,5 timer. Den ene timelapse, der var sådan 5 timer, eller andet. Hallo, køb dig. Det er meget vildt at sige sådan, jeg købte dig, hallo. Okay, der er en, der køber tingene, som man ikke kan finde ud af. Altså, man ikke kan endnu. Lights. Elevator. Jeg kan meget lide det her, det er sådan en episode, som jeg før har lavet over til 3 episoder. Vi skal også lige køre den her. Det er bare mig, der føler, at optagelsen den lægger lidt. Altså optagelsen, det er jo det, I ser. Jeg tænkte, det I ser, det er det, jeg har redigeret. Jeg håber, at redigerer den til en... Jeg håber, at redigere det her, inden at det bliver morgen. Nå. 85.000. Men grunden til, at jeg håber, at redigere den her, inden det bliver morgen, det er fordi, at det er fordi, i morgen, der er der mandag, og der skal jeg uploade den her video. Jeg tænker, at jeg har allerede, jeg tror, 3 andre videoer. Men en af dem, den virkelig ikke så god. Og den anden af dem, den, det var en obby, hvor jeg kunne komme længere, fordi spillet, det var glitch. Men jeg har også en tredje en, som jeg faktisk kun skal lave en thumbnail til. Så er jeg bare done.
Men den er... men, jo, ved du hvad? Jo, vi kan bare så stå foran der. Men jeg tror også efterhånden, den her video, den er ved at vare et godt stykke tid. Så hvis I kunne lide den, så smid et like. Og hvis I spiller som kanal, så siger jeg hej.